Hej YouTube. Velkommen! Eller, ja, hej. Vi skal lave et server i min server, og der kommer et link i beskrivelsen til hans kanal. Godt. Ja. Og vi vil lave et serverview, som jeg lige har sagt. Og ja. Og hvis I kan se noget der, så er det fordi, han er op til en kop. Det har jeg også. Men så vi kan lige starte med at vise. Her spawner du, hvis du skal spawn. Så starter du lige her på den her glowstone. Fin glowstone. Ja, that's cool, jo. Nå, ja, du sagde noget. Jeg bukker. Og sådan der. Den skal du ikke det gør jeg på, den der. Den bukker. Men fordi jeg kan flyve, det er altså ikke fordi jeg er owner eller noget. Det er en okay. Det er en overraskelse. Okay. Fordi der er noget fedt plugin, som jeg kan finde ud af. Jeg hjælper dig. Du hjælper mig sgu da ikke. Nej, jeg bakker det. Okay, først, så skal du selvfølgelig først læse reglerne. Der kommer nogle flere. Ja, der kommer nogle flere, og jeg gider ikke til at læse det op for jer. Og man kan købe VIP, det koster 20 kroner, men I kan ikke købe det endnu. Men I kan ikke købe det endnu. I skal ikke begynde at spørge, hey, hvor kan jeg købe VIP hen? Nej, bror, det kommer til at stå på et skilt ved siden af, når man kan købe. Jeg zoomer ind. It's so beautiful, it's so beautiful. Og så kan vi vise det. Ranks. Der kommer selvfølgelig nogle flere på et tidspunkt. Når der kommer flere på serveren. Her, det er en admin. Han hedder Thomas. Og her har vi endnu en admin. Jeg tror snart, han bliver ranket ned, for han kommer aldrig ind. Nej. Og her er jeg inde hele tiden. Hele tiden? 24 timer i døgnet? Det er mig. Stop. Det er Adidas bukser. Nej, det er Puma. Nej, det er Adidas. Okay. Det er faktisk Adidas på lige nu. Okay. Og så her er så Premium og VIP. Nej, der er ikke Premium med. Ja. Okay. Fordi der er kun VIP. Look at the VIPs! Look at the VIPs! Og der kommer også en shop. Det kommer. Jeg er på vej. Jeg ved ikke lige, hvor der står ved mig, der står, at jeg ikke kan. Men det kan I godt, fordi... Ja, jeg kan godt. Prøv at se. Prøv at se, når jeg rammer skiltet. Yes, jeg fik en diamond block. Jeg ved ikke lige, hvorfor jeg ikke kan. Og så her, der kommer det hele tiden til at holde drop parties op. Ja, det er drop party, og det kommer cirka hver lørdag. Nogle gange kommer det lidt flere gange, hvis der er noget, vi skal fejre. Ja, okay. VIP room. I kan ikke gå herind. I kan lige så godt prøve, men Hjalte, han kan. Nej, jeg kan ikke. Jo, jeg kan. Ja, det er fordi... Ja, det kan han bare. Så herinde kan du få free diamond, free stonebreak, og der kommer også mere. Ja, og og det er ikke tilladt, at hvis man er VIP, at man bare tager en masse diamonds, og så bare giver det til alle folk. Det er lidt nederen. Det er sådan lidt, så kan man bare tømme den her, og så bare give det til alle. Og det er jo også det er dårligt for jer selv, fordi så er der nogen, der måske kan blive mere OP end jer. Fordi vi har noget, som I kan. Så sig. Og det kommer vi så faktisk til nu. Ja. Og hernede, det er PvP. I kan både skrive PvP, og ja, ved mig der kommer der, ja, det synes jeg ikke, man skal gå. Ej, det er bare fordi, han har god form. Ja, jeg er i god form, jeg har en god kondi. Men ved jer, der kommer det til at gå 4 sekunder, inden I kommer derhen. Ja, men det er bare fordi, jeg er under, det er derfor. Men hvis I er god kondi, så løber I derhen. Eller hvis I bruger warp, så gør I det. Og så her har vi et lille PvP-skilt, som jeg har lavet. Ja. Eller jeg har lavet de der diamondsværder. Ja, de der krydsede diamondsværd. Og så har vi sådan her, og så står lige nogle skilte, at man ikke lige må i PvP. Man må ikke bruge ingen hacks. Det er lige med ingen clients. VIPs må ikke fly i alt. Sorry. Ikke spawncamp. Spawncamp, det kan vi lige vise, hvad det er. Det er sådan, hvis du står her på det glowstone her, der kan du PvP. Her kan jeg PvP. Vi prøver at stille dig, jeg slår dig en gang. Hvis det er sådan noget, hvor man bare lige slår hinanden, og så bare gå ind. Slå ind, og så lige skyde med bud, gå ind. Det er spawncamp. Og her har vi sådan, at man ikke bare kan løbe ind, sådan, hvis man flygter.
det forsinker en lidt. Ikke særlig meget, men en lille smule. Så har, Prøv lige at se mine specs. ja. Her har vi et Archer Tower, der kan lige... Archer Tower? Og så har vi lige sådan en lille heal her, det koster kun 10. Og i spawner kommer nok nogen til sådan 20 eller sådan noget, men det her grund til, at det bliver billigere her, det er fordi, at I er ude i PvP jo. Ja, og der kan jeg dræbe jer. Jeg tror lige... Og så er der selvfølgelig, når man har klappet kuren, så er der rå porkchop. Og ja, så kan I klare den her parkour. Heroppe kan I også skyde. Der kommer nok noget beskyttelse for jer, sådan, hvis I forstår. Ja. Og her kan I så få raw porkchop. Hvorfor Det skulle kan du ikke have været steak, fordi så kunne det måske være sådan lidt mere OP. Men ja, I kan ikke snyde nogen steder. Eller jo, det kan I, men vi gider ikke sige det. Og her har vi lige en ender chest, hvis I lige hurtigt skal ned. Det her det er sådan noget, jeg kun bruger til drop party. Det er bare lige min ender chest. Men ja, jeg spiser noget mere. Ja, nu kommer vi snart til pluginsen. Jeg skal lige spawn igen. Nej. Oh my god, du er så dårlig kondi i det, mand. Det er helt sikkert. Her er der Wilderness, jeg kan ikke huske, om jeg viste det. Det der, det var sådan en... Du har ikke vist Wilderness endnu. Så de følger bare den der, og så når jeg kommer herop, så kan I bare se, så slutter stigen, og så kan I bare lige væk. Og så bygge et hus, eller hvad du har lyst til, ikke? Ja, så... Nu kommer vi så til plugins. Sådan, vi fortæller ikke alt om plugins, vi fortæller de bedste plugins, vi har. Ja. Okay, det første plugins der, det er Essentials, og det kan jo, det er det, der gør, så vi kan skrive spawn back. I kan sætte homes, I kan sætte flere homes, så I kan sætte home. YouTube, siger vi bare. Og det kan I også kun. Og så prøv at se her, hvis I skriver home, så har jeg nogle forskellige home. Jeg har home, og så skal I bare skrive home, og jeg har home YouTube. Så de skriver bare home YouTube. Ja. Men hvis der er noget, jeg bruger for hjælp til, så skriver I bare til at sende på serveren. Ja. Hvis der er noget, I ikke helt ved, hvad der gør. Og nu kommer vi så til det næste bedste. Det var Essentials, og nu kommer vi op til Group Manager. Og det er det, mange folk har problemer med. Jeg ved ikke, jeg tror, jeg kommer til at lave en tutorial med det. Ja. Se selv, det er det, der gør det. At han er VIP. Det er derfor, han kan ikke gå i game mode. Han kan kun fly. Og så alle mulige andre ting. Ja, skal vi vise dit hus? Vi viser bare ikke koordinaterne. Jo. Okay, men ja. Og så ved mig, der står der selvfølgelig owner. Er du owner? Nå ja, selvfølgelig. Jeg kan sagtens ændre det, hvis det er alt for grimt. Og I kan også, jeg tror faktisk ikke, I normalt player skal skrive hat. Det tror jeg heller ikke. Lol, det er bare så lol, den der. I am so scary. Okay. Ja, og det næste bedste, igen. Det tredje bedste, det er Faction! Nå ja, så Faction, det er rigtigt, ja. Har du fået lavet din Faction? Jeg har lavet en om 3, 2, 1, nu har jeg. YOLO. Kan du se det? Ja, jeg står i, at du har created en Faction. Nice. Og ja. Så viser vi dit home nu. Jeg har 3 homes. Vi viser de store kupler. Nej. Okay, vi viser Orion. Yeah. Nu skal I se noget, jeg har brugt rigtig lang tid på. It's this. Og det... Kan I gætte, hvad det er? I kan sikkert godt gætte det, men det er en Oreo med ekstra creme. Jeg er helt sulten. Jeg elsker bare Oreo, så tænkte jeg, hvorfor ikke lave en kæmpe en i Minecraft? Og vi ikke vise de 2 kupler, de er det sejeste. No. Okay. Så det er mit home nummer Oreo. Nummer Oreo. Så altså, jeg har 3 homes. Jeg har mit normale home. jeg tror faktisk godt, jeg kan finde hen herfra, og så over til det andet. Ja, det kan jeg også. Så det her, det er min Oreo. Det er ligesom mit home Oreo. Og så har jeg mit home Skybase. Og jeg har mit home... hvad hedder det nu? Når jeg er home. Normalt bare home. Ja, så stærk er det. Så er de 2 kupler. Det er server.
Et server-review, hvor vi viser mit home. Ja, men det er fordi, det er alt for sejt. Det er hans kuppel. Og han har en anden kuppel. Ja, og jeg har ikke hjælp ham. Nej. Og her er hans trappe ned. Som jeg sover på den anden kuppel. Ah! Og det lavede han, imens jeg var ude og spille fodbold. Ja, jeg tror faktisk ikke, der er mere at vise. Det var ikke engang planlagt, at vi skulle vise dit home, men det er bare... Nej, hvorfor skulle vi det? Du ved jo, hvilket biome jeg er i. Nej! Vi plejer faktisk at sætte dem her hele tiden. Sådan der. Det bliver en lang video, det her. Men det er også nice. Det er... Jeg ved ikke, om vi har sagt det, men nu siger vi det lige igen. Der er... altså, I kan TPA og set home og... Alle de der gode plugins der. Ja. Se, der kan I lige få et overblik af sådan lige det, vi har. Nej! Det skulle du ikke have gjort! Jeg fortæller ikke alt. Det er bare et... Nej! Okay, så... vi siger farvel fra nu. Og håber, I kommer ind. Og nyder server. Ja, og det kan godt være, at den er lidt laggy lige nu, men det er fordi, at vi får snart, eller jeg får snart super internet, kalder jeg det, fordi Ej. det... Lol, prøv lige at se mig. Jeg ligner en rens. Du ligner en rensdyr. Ved du vel? Du står bare og pynter. Ja. Nå, så når man spawner, så står jeg bare ved ansigtet af en. Oh my god. Og her Men- ved pisen, det er, der står Minecraft-navnet, og så står der selvfølgelig ved pis. Og Det er mig. Helt... Prøv at tage den på. Hvad er det? Oh my god. What Det- the fuck? Han har fået en ny skin. Ej, det ser så mega mærkeligt ud, på grund af Hvad skal det forestille? det notch med briller på. Hans øjne, de er jo helt deroppe, mand. What? De har ikke den rigtige størrelse briller. What? Nej, det ser mærkeligt ud. Vi kan også prøve at have et... Penny One. Nej. Jeg gider ikke med en goblin. Nå ja, vi siger farvel fra i dag, for nu YouTube. Vi har noget, vi mangler at sige. Ved du, hvad vi mangler at sige? Okay. Og det der, det kan han også kun, fordi han er VIP. Ui, jeg er en vandblok. Nu mangler vi at sige alt. Ikke rigtig noget. Okay. Men vi ses YouTube. IP'en i beskrivelsen. Ja, og hans kanal er også der. Yeah! Han har så en hel del mere abonnenter end mig, fordi jeg lige startede. Ja, jeg tror det. Ui! Og han har også lavet et server-view af serveren her, og den er dobbelt så fed. Men vi ses alle sammen! Vi